Jeg har aldrig haft så mange kontrakter ude, som jeg har i øjeblikket, rundt om i landet. Så jeg glæder mig virkelig til 23 her. Det ser rigtig fornuftigt ud i øjeblikket. Ja, ja, rigtig hjertelig godmorgen, og velkommen til morgenbordet. Og jo altså med, ja, faktisk den første gæst her i år i studiet. Godmorgen og velkommen til Leif Møllegro. Tak, og tak fordi du måtte komme. Og grunden til at invitere dig, det er fordi, at nu skal vi jo i gang i det nye år, det vil sige også et kig på mange af de spændende ting, der kommer til at ske. Og det er du jo mand for. Du er arrangør, musik, booker, købmand, vil nogen sige, og sådan en, der sørger for at arrangere fester. Og vi skal tale om noget af alt det, der kommer til at ske. Jeg tror, noget af det, som rigtig mange kommer til at glæde sig til, er arbejdsshow og 80'er, 90'er fest. Det vender vi tilbage til. Men altså, det har jo været nogle særpræget år med corona og så videre. Sidste år kom der for alvor gang i den, og det oplevede du også, det her med, at verden vågnede igen. Ja, det gjorde den jo. Og alligevel, så var det jo med bum, fordi at der var jo så mange arrangementer, ja, jo, sidste år. Ja, det er jo så 22, vi skal sige nu jo. Ja. Og der var mange bum i form af, at der var mange arrangementer, og stadigvæk lidt. Folk var lidt bange indimellem. Den startede faktisk jeg mener, det var den 27. januar. Det var sidste januar, at det blev åbnet op sidste år. Og ja, der startede jeg jo med en koncert i Horsens Nye Teater med Boss Bruce Springsteen Tribute. Og det var faktisk så stor en succes, at vi lavede den igen i Horsens Nye Teater til, jeg tror, det er marts måned igen. Men det, jeg hørte dig sige, også, at det nærmest har, altså det, arrangementerne lidt har kannibaliseret hinanden, det her med, at der måske nærmest har været for meget musik. Nu har vi jo set, at Langelandsfestivalen har stået af, og der bliver i hvert fald ikke nogen Langeland til sommer. Vi ved jo ikke helt, hvad der kommer til at ske med det, men er det også der, hvor vi er, at der måske, altså der er tyndet lidt ud, og så de har lidt større overlevelseschancer, det der tilbage? Så opstår der, sådan har det været igennem i livet, det hele tiden, så opstår der noget nyt. Det vil undre mig meget, om der ikke kom noget andet på Langeland eller på Syfyn. Og sådan har det jo været hele tiden. Der opstår noget nyt hele tiden jo. Det var det, mormor altid sagde. Når den ene dør lukkes, åbnes den næste. Og det kunne ikke sige spære. Nå, nu skal vi altså til det, og det skal faktisk handle om lige præcis The Boss. Fordi det er Bruce Springsteen, der bliver hyldet. Det er, når Michael og Jesper kommer, og det er, kan man sige, det helt lille, men meget hyggelige setup. Det kommer til at foregå i Møllegade i Svendborg på Café Rouge. Og hvis du ikke har været der, jamen så er inspirationen jo altså sådan en rigtig fransk fortovscafé. Og det, man lykkedes ret godt med, faktisk, ikke? Jo, det er jo helt fantastisk. Der findes jo ikke meget med til her på Fyn i hvert fald, som det der, den hyggelige stemning, og mange kender hinanden, og så kommer det der The Boss, Bruce Springsteens musik derinde. Det er lidt anderledes, end det, de plejer at have derinde, men det er der trods alt for den årgang der. Men altså, det blev jo ikke, kan man sige, med store skrigende forstærkere og sådan et kæmpe bagtæppe og sidder, fordi det Café Rouge, det kan slet ikke være der. Så det bliver med de to, altså Michael og Jesper. Michael, det er bossen selv, og så Jesper, han spiller en knaldhård saxofon. Ja, det er. Så det bliver sådan en intim oplevelse. Ja. Ja, og så en god stemning imellem de to musikere, som har kendt hinanden igennem mange år. Og det er akustisk, det bliver en oplevelse. De har spillet der før, med stor succes. Og det er noget med, at Michael i bandet, altså hvis man lukker øjnene, så kan man ikke lige høre, at Bruce Springsteen ikke er der, og hvis man så åbner øjnene, så tror man også, han er der, ikke? Jo, han får meget ros for det, han er. Han er en ægte boss. Det er han. Men det er jo ikke kun på Café Rouge, jeg skal lige sige arrangementet her. Det er ret snart, det er onsdag den 18. januar. Men det er jo også for eksempel i Borgerforeningen Kulturhus, eller Borgerforeningen Svendborg Teater, at der er mulighed for at opleve musik. Blandt andet med den store 80'er og 90'er fest, men jo altså også med nogle hårdslående fyre. Guns N' Roses, det skal det handle om lige om lidt. Men inden da er der god musik fra Medina. Nu klokken 11 minutter over 9. Her er Som Stjernerne. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Leif Møllegård, der er fra musikbooking.dk. Og du er jo ikke et spillested, men du er jo sådan en, der arrangerer fester. Nu taler vi lige om et arrangement her om et par uger. Det er på Café Rouge. Men der er jo også mulighed for at komme i Borgerforeningen Kulturhus Svendborg, Svendborg Teater. Det er den 28. januar, der er mulighed for at opleve, jamen vel, et af de mest populære hårdrockende bands op gennem de sidste 20-30 år. Guns N' Roses? Ja. De er jo kendt for at lave ballade alle steder, hvor de kommer. Altså de rigtige Guns N' Roses. Der bliver ikke noget ballade her, vel? Det kan vi ikke vide, men der bliver. Jeg kan i hvert fald garantere en fest. Det kan jeg. Og det er faktisk både et show, og det er en koncert på én gang. Og det kommer ud over scenekanten. Jeg er så heldig, at vi er på den første tur her i 23, hvor vi starter i Odense den 20. januar.
den 27. januar ugen efter i Korsør, og så kommer vi til Svendborg den 28. januar. Det bliver simpelthen bare... Men man kommer ikke til at opleve noget, der kommer tættere på det originale. Det gør man ikke. Det bliver fantastisk den aften. Og det er... De kører helt igennem i 2 timer med fuld drøn på. Altså, jeg skal ikke kende det i 90'erne, ikke? Der var jeg nok en af dem, der så på Axl Rose og tænkte, altså, med den fart, han er på, så kommer han ikke til at holde så lang tid. Men han er jo still going strong, og de har jo et kæmpe bagkatalog af hits. Ja, det er det. Og folk, de kender jo det meste af musikken, jo, som har været... Det var, ja. De har faktisk spillet på Dyrskuespladsen i Odense. Ja, det kan jeg huske, ja. Det er ikke så mange år siden. Og så synes jeg, noget af det sjove er, at jeg kan huske, da Guns Roses kom, der var det bestemt i den hårde ende. Og ligesom med så meget andet, så har det også været med rock'n'rollen, ikke? Det her med, at når man nu hører det sådan 20-30 år senere, så hårdt virker det ikke mere. Nej, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om det er fordi, vi er ved at falde ind i det, eller noget som helst. Men det er rigtigt, det er... Det havde jeg heller ikke regnet med, at jeg skulle arbejde med det. Men man lærer sig til det, ikke? Ligesom i starten, da der begyndte at komme biler med hvidt tag. Man tænkte, hvad er det for noget? Og nu er der rigtig mange biler, der har det, men det er der ikke nogen, der lægger mærke til mere. Man vender sig til tingene. Ja, det gør man. Noget, man jo altså har haft snart 50 år til at vende sig i, det er den svenske lyd af ABBA. Og den kommer også til Sydfyn her i løbet af foråret. Ovenikøbet med en fed 80-90'er fest. Det skal det handle om et øjeblik. Inden der er der nemlig god musik fra Australien. Det her er producerne Pinau. Det var dem, der også lavede Cold Heart fra Elton John og Dua Lipa. Her seneste sammen med Troy Sivan. Her til morgen, der handler det om nogle af de mange dejlige musikalske oplevelser, som foråret byder på her på Sydfyn. Jeg besøger i studiet af Leif Møllegaard fra musikbooking.dk. Og det du gør, det er jo, at du sørger for at få en masse bands ud at spille og lave fest. Også her i det sydfynske. Vi har tidligere talt om The Boss-koncerten på Café Rouge, det er den 18. januar. Vi har også talt om Guns N' Roses Jam Live, det er i Borgerforeningen Svendborg Teater. Det er lørdag den 28. januar. Det er faktisk også i Borgerforeningen, at der bliver mulighed for at komme til kæmpe fest. Det er i... den her mulighed for at komme til... Ja, det er sådan en dobbeltfest, du må da selv fortælle det. Jamen, det er en dobbeltfest, hvor vi starter først med den første time, en ABBA-koncert, ABBA-show. Og det er ikke sådan nogle figurer eller dukker, eller nej, det er rigtige mennesker. Det er simpelthen bare et gennemprøvet band, som er på tur rundt i Danmark her i... Ja, det er så i februar og marts måned, ja. Hvor jeg har dem rundt i Jylland og Fyn her. Og der er vi så heldig stille, at vi laver en koncert her i Svendborg på Borgerforeningen. Og det starter først med en times ABBA-show, så er der pause, og så fortsætter vi aften helt lige ind til midnat med en 80-90'er-fest med showbanen, Fox Showbanen, som det her. Og det er med 2 piger foran, og det kan jeg godt lide det med. Der bliver holdt gang i den, og med banen bagved. Det kan ikke andet blive fest med alle de 80-90'er fest, så alle kender den slags musik. Og så, altså det står for egen regning, men jeg har sådan en oplevelse af, når man er i guldsalen i Borgerforeningen Svendborg Teater, ikke? Så selve salen, altså selv hvis der ikke var noget banen eller noget som helst, selve salen er festlig og bidrager. Ja. Det er rigtigt. Ja, alle taler jo om det. Det er jo, ja, det er jo et smukt sted at holde en fest. Og det her, det bliver simpelthen bare en fest. Og for et bredt publikum jo med ABBA og 80-90'er fest, alt sammen samme aften, det er jo en... Det er jo en hvad man siger, ligesom en, man går og holder en fest. Det er en hele aftens arrangement, jo, ja. Ikke? Det er ikke bare en koncert, det er en hele aftens arrangement. Altså, jeg synes, det er sjovt, ikke? Jeg har rigtig mange venner, der har været over at se hologramshowet over i London, det nye ABBA-show. Og det er sjovt, at vi har sad og talt med nogen om det her til nytårsaften, med, at blandt alle mine venner, det er sådan, altså, det er både folk på sådan 19-20-21, det er også nogen, der er godt modne. Det er virkelig ABBA, det trækker virkelig bredt. Ja. Alle kender ABBA's musik. Det er jo ligesom The Beatles, for eksempel, ikke? Der kan vi godt sammenligne lidt, synes jeg i hvert fald. Og det tiltrækker mange, den slags musik. Vi kender jo alle melodierne inden for ABBA, det gør vi. Og bliver det fremført på en god, professionel måde. Og det gør Fox Dancing Band. Det er med mulighed for at opleve en kæmpe fest. Det er den 18. marts, det er i Borgerforeningen Svendborg Teater. Og så er der jo altså også lidt tidligere mulighed for Guns N' Roses. Og så er det allerede her næste onsdag, at der er mulighed for at opleve The Boss. Det er onsdag den 18. januar, det er i Svendborgs hyggelige Møllergade på Café Rouge. Og så tænker jeg, at der også venter et fantastisk år for dig, for det virker altså til, at vi slet ikke kan få nok af gode musikalske oplevelser.
Jeg har aldrig haft så mange kontrakter ude, som jeg har i øjeblikket. Rundt om i landet. Så jeg glæder mig virkelig til 23 her. Det ser rigtig fornuftigt ud i øjeblikket. Ja, det gør vi også. Tusind tak, fordi du kom. Tak, fordi du måtte komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.